til programmet. Vi har i løbet af ugen fået en masse gode spørgsmål til gør-det-selv-jobs, og det bedste synes vi var fra Peter fra HTX Valby. Han skriver: Jeg skal i den kommende uge have SO2, hvor jeg skal bruge en dolly til min film. Jeg har kigget lidt på nettet, men det ser meget besværligt ud, og vil høre, om du har en smartere måde at gøre det på. Og ja, det har vi selvfølgelig. For at lave det dolly track, der skal du bruge 6 små møtrikker, 30 lidt større møtrikker, 6 lange skruer, 6 rulleskøjtehjul, 3 hængsler, en stor trekantformet træplade og et langt stykke tagrende. Her har vi vores startplade. Vi har snydt lidt og lavet den på forhånd, og alle sider er 85 cm. Næste skridt, det er så at samle hjulene, og det gør sådan her. Okay, jeg vil nu samle hjulene til vores dolly track. Og du tager bare sådan en hængsel her, og så sætter du en skrue igennem det der hul der. Sådan her. Og så sætter du 4 møtrikker på indersiden. Skrue 5 i alt. Men 4 møtrikker det er nok i det her tilfælde. Og så sætter du hjul på. Og så tager vi en på udsiden også for at kunne skrue den lille møtrik her på, som holder fast det hele. Sådan her. Og det samme kan du så sådan set bare gøre på den anden side. Og så er det bare 2 til. Nu skal hængslerne så bores fast, og det gøres sådan her. Okay. Det man gør, det er, at man skruer først skruen i sådan lodret, og når man så kan mærke, at skruen har været nede og få fat i træet, så er det, at man vender skruen lidt mere i en vinkel af 45 grader, sådan så man skruer skruen ind i træet, i stedet for at den bliver skruet lodret ned og kommer ind igennem. Jo, det var nede ved... Nå, vi kan jo sætte den over her. Vi skal ikke alle sammen op. Det er bare for at teste, fordi jeg vil gerne få det derfor. Når vores hængsel så er sat på, så er det der, hvor vi skal sætte nogle små træplader på, hvor vi har boret huller i til stativet, hvor den så kan stå i de 2 forskellige indstillinger, der er på det kamera der. Nu finder vi ud af, hvor materiale for os. Okay, når vi så har sat firkanterne på om på bagsiden, så skal vi få lavet det her håndtag her. Og det gør vi ved, at vi først borer 2 store huller. Og så når vi har gjort det, så er der noget træ ind imellem her, som vi ikke lige kunne få af. Men det tager vi bare med en stiksav, og så kan vi så slibe med sandpapir, så det bliver fint her, og ikke nogen splinter. Okay, det var... Her har vi så vores dolly track, som kører på tagrenden. Hej Vivian, kan du komme? Hvem er dig? For fanden, der er ikke bare, mand!